Men jeg kunne da godt mærke sådan, jeg havde sådan lige en snært af, hold op, hvordan klarer de lige den at lave en bog, som omhandler sex og alle de her emner, som jeg kunne se, der er beskrevet i den. Uden selv at have en fordomsfuld indgangsvinkel til det. Og det synes jeg simpelthen, det synes jeg bare lykkedes. Han behandler det på en god måde, og ikke at du er forkert, selvom du ser porno. Men han forklarer, hvad det er, den gør ved os. Det er jo ikke poetisk skrevet, eller på nogen måde sådan forførende på den måde, men et godt gedigent værktøj til at lære nogle ting om sex. Jeg synes, det virker. Og jeg har læst, Karl Marr Møllers parterapi og sexbog også. Og den minder en lille smule om det, men den her, den er finere. Altså, den er meget mere elegant og meget mere gennemskrevet og tydelig. Vi vil gerne have den perfekte mand, den perfekte bil, det perfekte hjem. Og hvis så sex ikke rigtig fungerer, jamen, så er det ikke så fedt at snakke om det. Jeg tror simpelthen, at et eller andet sted er alfa omega, at man kan snakke om, hvordan man har det. Altså, udtryk behov og udtryk sin lyst, og det er jo både lyst til sex og lyst til livet og lyst til det hele, altså, som jeg læser ind i det her. Altså, super fint. Jeg ved ikke, om jeg ville bruge den, men jeg synes, den er super fin. Og sådan lidt at kigge ind i nøglehullet også, og se, hvad sker der egentlig i vores sexliv, eller hvad kan jeg forvente mig? Jeg ved ikke, måske vil jeg give den 4-5 pil op. Og jeg synes faktisk, den er rigtig fin. Jeg synes, den er så fin.